Nu kommer aftens andet indslag. Forestilling Souvenir, som handler om millionøsen amerikaneren Florence Foster Jenkins. Hun blev en levende legende, fordi hun elskede opera, og fordi kærligheden i den grad ikke var gengældt. Heldigvis så spillede det ikke nogen rolle, fordi hun var så rig. Her kommer Vendsysselteater og Himmerlandsteater med forestillingen Souvenir. Værsgo. Mr. McMoon, lad os springe ud i det. Skal vi musicere? Skal vi se, om vi klæder hinanden? Silvoplan. Rigoletto. Åh, den kære caro nome. Perfekt. Jeg går ud fra, at de er bekendt med Signor Verdis værker. Jo, ja. Jo. Det er jo ikke alle, der bryder sig om moderne musik. Mr. McMoon, à votre plaisir. Hørte I det samme som jeg? Men hvad var det, der foregik inde i hendes hoved? Stod jeg pludselig ansigt til ansigt med rent og skært selvbedrag, eller en eller anden form for vanvid? Jeg kan ikke rigtig... Nej, okay, okay. Nej, vent, vent! Stop, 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 stop! Stop! Ja! Ja, lad mig lige se. Ja, Mr. McMoon. Jeg er nødt til at sige, at jeg hører en vis mangel på præcision. Præcision? Ja, altså ikke alle intonationer er helt som skrevet står. Ikke. Nej, hører de det ikke selv? Jeg hører kun musikken. Jamen, hør lige her. Det var sådan, vi startede vores samarbejde. Vi gav koncerter i 12 sæsoner. Til den første koncert sang hun 24 numre. 5 ekstra numre. Et af partierne var Serpinettas arie fra Ariadne på Naxos. 11 minutters konstant koloratur, mine damer og herrer. Vi har også spillet grammofonplader ind. Mange grammofonplader. Rigtig mange. Nogen ville synes for mange. Og så sluttede vi vores karriere af med en kæmpe velgørenhedskoncert i Carnegie Hall. Ja, det var i september 1944. Et af ekstranumrene, som vi skal høre lige om lidt, insisterede hun på at synge, og jeg sagde, nej, lad være, lad være, lad være. Jeg havde allerede set nogen publikummer proppe lommetørklæder ned i halsen, men hun insisterede som sagt, så der var ikke noget at gøre. Adeles latter couplet.